Hej, her med en forsinket præsentation af mig, Anders Rasmussen, som vi har mødt hinanden på holdet her til den første face-to-face undervisning på det her Blended Learning i praksiskursus. Men den her skal med, videoen. Det er meget godt at træne brugen af Screenomatic, kan jeg mærke. Så den præsentation, jeg vil give nu, det er den ene slide, jeg har her, som jo bare indeholder, kan man sige, de punkter, man godt lige måtte komme omkring i sin præsentation af sig selv. Jeg hedder Anders Rasmussen og er ansat i videreuddannelsen inden for UCL, det der også hedder kompetenceudvikling og undervisningsmidler, hvor jeg er i en adjunktsstilling, og jeg er uddannet skolelærer, og derudover er jeg kendt i generel pædagogik, så jeg arbejder med pædagogik både for pædagoger og lærere, og både på PD-niveau og på kursusniveau. PT er jeg rigtig meget i forhold til folkeskolen. Så det er jo sådan lige kort, han har sagt, hvilken grunduddannelse jeg er på, jeg er så på videreuddannelsen. Jeg har ikke arbejdet med at udvikle digitale læremidler før. Jeg er på den måde, kan man sige, sådan en nybegynder ind i det her, men har et brændende ønske om at komme ud over kanten, og som didaktiker, så synes jeg da i hvert fald øje for det læringsmæssige potentiale i at udvide læringsrummet med brug af både blended learning og e-læring og hvad det ellers hedder alle sammen. Jeg vil sige, at jeg har gjort mig nogle didaktiske overvejelser løbende i min undervisning i forhold til det at udvide læringsrummet i kraft af forskellige førlæsnings- og efterlæsningsøvelser, som jeg egentlig tænker ville være gode at få sat lidt liv i, forstået på den måde, at man kunne arbejde mere interaktivt med dokumenterne. Og der har jeg faktisk lige i dag været i kontakt med vores IT-vejleder Peder Mølvang, som jo også er under den her IT-ressourceafdeling, tror jeg den hedder, hvor jeg blev inspireret til at bruge noget Google Classroom i den forbindelse. Men i forhold til, hvilket undervisningsforløb jeg gerne vil arbejde med at udvikle i løbet af kurset, så er det stadig, som det også var, da vi mødtes den dag, et forløb, som jeg ved, jeg skal køre rigtig mange gange, forhåbentlig i det er købt af flere kommuner nu, noget der hedder fagdidaktik og klasseledelse. Og der er det sådan set indbegrebet af selve det at lede læring, som vi også underviser i, så man kan sige, hele det her med at demonstrere de her muligheder, der også ligger i at udvide læringsrummet med IT, det er helt oplagt. Og der vil jeg gerne simpelthen lave nogle videooptagelser af nogle PowerPoints, som jeg vil lægge ud, for ligesom at fastholde essensen af det, som undervisningen skal handle om, eller i hvert fald måske få lavet nogle præsentationer af noget af det tunge stof, noget af det, man kan sige, der kan de gå ind og se det flere gange, og ligesom få fat i det på den måde. Det vil jeg gerne arbejde med, og så vil jeg gerne arbejde med, som jeg også lidt nævnte tidligere, nogle interaktive dokumenter. Nu kan se, at jeg har brugt 3 minutter og 20 sekunder, og jeg tænker, det må være nok til det. Nu har jeg forsøgt mig ud i Screenomatic, og jeg skal videre til aktivitet 2, som jeg glæder mig til at udvikle sammen med min gode kollega Marike. Hej hej!